Hej, mit navn er Camilla Sultane Østergaard, og jeg har skrevet den her bog. Jeg er fra Vestegnen. Selvom det udspiller sig fra et område, hvor jeg selv er fra, så handler det meget minimalt om mig, men til gengæld mere om de her 16 store danske kendte profiler, som har sagt ja til at lade mig interviewe dem og skrive et portræt af dem. Det hele udspiller sig fra Vestegnen, som i årvis er kendt for at være et meget hårdt miljø med et dårligt ry, men alligevel så har vi nogle rigtig fede, skæve eksistenser derfra og nogle helt store danske profiler, når det gælder politik, når det gælder musik, når det gælder skuespil og når det gælder kunst. Og derfor har jeg interviewet de her pisse seje mennesker, som har valgt at være meget ærlige og meget personlige omkring deres liv. Det handler om svigt, det handler om kærlighed, det handler om at miste troen på sig selv og hive sig selv op igen. Det handler om at blive mor for første gang, om at blive far for første gang. Jeg er helt sikker på, at uanset hvor man er fra, om man er fra Aarhus, Aalborg, København eller fra Vestegnen, så kan man afspejle sig i en historie eller to.